Næste station. I den grønne Mølleådal, 20 minutters kørsel fra København, ligger Brede Værk. I Danmarks ældste industriområde ligger landets største fredede industrianlæg. Her har i århundreder eksisteret et lille samfund, hvor arbejderne levede fra vugge til grav. Her var altid ny teknologi, blandt andet landets første jernbetonbygninger. I nogle af bygningerne er indrettet et moderne museum. I den store farverihal fra 1936 er opbygget en skulptural black box. Her kan du vække en slumrende tekstilfabrik til live og møde fabrikkens arbejdere ansigt til ansigt. Nogle siger, at mændene får mere løn, fordi de forsørger, men det er du da også. Det er da også kun halvdelen af sandheden. Det er ikke min skyld, at kvaliteten af kædegarn er så ringe. Simonsen, nu holder de op. Det er en grov beskyldning, de kommer med der. Det vil jeg overhovedet ikke tage stilling til, før jeg har undersøgt det selv. Det må de da kunne forstå. Verdensmarkedet kræver præcision, tempo og omstilling i konkurrencen mellem de to små fabrikker. Modens historie fra top til tå, fra inderst til yderst. De 200 dragter viser, hvordan man så ud i Danmark til hverdag og fest fra 1700-tallet og frem til i dag. Slap af i parken og nyd orangeriet, som rammer det tidlige 1900-tals stil. Rund oplevelsen af et Brede spisehus, det smukke fabrikskantine fra 1894, der frister med det dansk-franske køkken.